Jamen Kjeld, det er jo ret interessant med sådan et projekt her, vi kan køre sammen. Det var jo et projekt, vi kom ind på med Autocore-faldsprofilen fra Letbæk af til at starte med. Og vi kunne så høre på det hele, at det med vinduerne, det var der ikke helt styr på. Ja. Og derfor tog jeg fat i dig jo. Fordi vi har jo et godt samarbejde allerede. Det har vi. Og det vi samarbejder med, det er jo egentlig vores isolatorprofil, som er udviklet sammen med Letbæk. Og vi er også i gang med at udvikle endnu en ny karmprofil, så vi hele tiden får udviklet vores produkt, samt at de bliver bedre inkorporeret med for eksempel jeres Autocore-profil, så at byggepladsen kan blive klædt godt på til det her kombinationsprodukt. Og det er jo ret spændende med det nye karmprofil, I laver der, som vi går bare og venter på, at værktøjet det kommer hjem nu, så vi kan komme i gang med at producere det. Fordi med det profil, som I kommer med der, det bliver en kæmpe gevinst for byggepladserne og også for jeres profil. Det er godt. Det har taget lang tid at udvikle sammen med jer. Det har det. Der er blevet tegnet mange ting. Ja, men nu har vi egentlig fundet den rigtige løsning, og processen er sat i gang. Ja. Og vi glæder os bare til at komme i gang med at få det introduceret på markedet. Det kommer virkelig til at betyde noget, ikke mindst for dem, der skal montere vinduerne, men også for dem, der skal fuge det. Det er i hele processen er tænkt igennem med det her. Ja. Så det ser vi frem til.